Velkommen til Dansk Koldkrigsmuseum. Museet her det fortæller om civilforsvaret under den kolde krig. Civilforsvaret i Danmark var delt i to områder, det kommunale og det statslige. Det kommunale er det, vi fortæller mest om her på museet. Deres opgave var at redde civilbefolkningen, hvis der kom krig eller naturkatastrofer. De blev trænet i brand, rydning og førstehjælp. Det var deres hovedopgave inden for redning. Personalet ved civilforsvaret blev også trænet i at indrette offentlige beskyttelsesrum. Meget af det udstyr, der står her omkring mig, har været brugt i de offentlige beskyttelsesrum. Beskyttelsesrummene var som regel betonrør, som var beregnet til 50 personer ad gangen. Og derefter så kunne man bygge flere rør sammen ved siden af hinanden. Det største beskyttelsesrum, man f.eks. har i Silkeborg, er beregnet til 300 personer. Det er at se denne udstilling, plus mange af de andre udstillinger, vi har her på Dansk Koldkrigsmuseum, så kom og besøg os her på Vindingevej 3 i Bryrup.